Og hvad kommer så? Så kommer Og hvad kommer så? ved jeg ikke. Det ved du ikke. Grev! Og hvad siger den? Og hvad kommer så? Og hvad er det for en tegning, der er på der? Ja, og hvad kommer så? Ja, og så er du færdig. Så skal vi vælge skrive til fisk. Fisk. Og rev. Ja. Stange. Og regnorm. Nej, det er ikke en regnorm nu. Freja. Det er en snyder, fordi det er et E. Hvad er det for en, der siger E? Lærke? Freja. Ja, E. Hvor er Elefant. elefant? Ja. Og så kommer Frej. Jip. Ligesom jordbær. Okay. Det ved du godt, bror. Og så kommer A. Freja. A. Æble. Ja. Smukt.